Hej. Det er mig med mere. Lige nu så drikker mig min lille søster en Monster. Nej, jeg drikker en Monster. Og jeg drikker en sodavand. Ja, vis dem der lige, de skal. Hej! Jeg puh, har simpelthen ikke grim ud. Nej, det er bare for sjov. Og vi sidder og spiser kiks. Jeg så skal jeg vise dem alle detaljer. Hold op, det er en pige. Ja. Hvad skal jeg ellers sige? Sig, du ikke har fået lov din mor. Hvad? Sig, vi ikke har fået lov, mor. Nej! Det er dumt, det. Men I kan se. Lækker cykel. Jeg er nemlig meget til mountainbike. Den er ret god til det. Men jeg har ikke lavet nogen video om mountainbike endnu. Hvad laver du der? Jeg går bare lige bagud. Nu kan I kigge på. Og hvis I undrer over, at jeg har den her grønne trøje på, så er det fordi, jeg fik den sammen med Red Dead Redemption. Hvis du lige holde min cykel, så kan jeg vise min. Og det her, det er min cykel. Hendes grimme cykel. Prøv at se. Og hvis I synes, den er grim, så pas jer selv. Ja. Prøv at se, hvor grim den er. Se, hvor dum han ser ud. Og nu kommer han. Og han kører ind i jer. Ja, så grim er hendes min lille søsters cykel. Skal vi knække den her? Ja. Hej YouTube. I skal lige se, hvor slap min lille søster var, men det kunne ikke noget. Ja. Nej, du skal ikke. Nej, jeg er også pandet. Okay. Ja, nu må jeg have det sidste. Nå, hvad for noget? Det har jeg da heller ikke. Nej, her er sådan noget her. Vi ses! Lad os se, hvor grim min lille søster er, når hun løber. Nej.